Hej, og velkommen tilbage til børnetimen. Sidste gang blev jeg ramt af et hammerhoved. Det gjorde rigtig ondt. Nå, men i dagens anledning skal vi se et klip om en... nej. Jeg fik overbalance. Pis. Nå, men nu skal vi se et klip her. Der bliver vist nu. Og det gør klar til landing. Den kommer. Og den styrtede. Lad os zoome lidt til dig ind. Er du ok her? Jeg kan ikke mærke mine lemmer. Det var så mærkeligt for ham. Men nu skal vi kigge på vejret. Det kommer til at havle lidt med hammerhoveder. Pyha. Der skete ikke noget. Heldigvis. Au, igen. Jeg tror, jeg brækkede mit hoved.